Der er kommet nye officielle kostråd, der skal hjælpe os alle sammen til at leve lidt sundere. Rådene er baseret på videnskabelig forskning, der tager udgangspunkt i danskernes sundhed og vores kostvaner. Der er 10 kostråd. Det første er et overordnet råd, der handler om balance. De næste 3 råd handler om fødevarer, vi skal spise flere af. De næste 3 råd handler om at træffe de rigtige valg i supermarkedet. Så er der 2 råd, der handler om, hvad vi skal spare på, og så er der et råd, der handler om, at vi skal drikke vand. Spis varieret, spis ikke for meget og vær fysisk aktiv. Tænk på det som en balance imellem, hvad du indtager og hvad du forbrænder. Tænk på det som en vægtskål, hvor du om søndagen kan spise en stor flødeskumskage, og så tager du cyklen om mandagen. De næste 3 råd er dem, som vi skal have mere af. Det er de 3 F'er. Det er fisk, det er fuldkorn og det er frugt og grønt. Spis noget mere fuldkorn. Når du køber hvidt brød, så får du mest luft for pengene. Fuldkorn er sundere, det smager bedre, og du holder dig mæt i meget længere tid. Spis mere fisk. Fisk er sund fastfood. Det tager ganske få minutter at tilberede et stykke fisk. Det er fyldt med gode fedtsyrer og smager fantastisk. Spis noget mere frugt og grønt. Prøv at få det med i alle dine måltider. Chop et æble op og smid det på din morgenhavregryn. Tag en banan midt på dagen. Du bliver mæt på en rigtig dejlig måde, og det er fyldt med saft og kraft. De næste 3 råd her, de handler om at vælge det rigtige og være opmærksom på det, du køber ind. Du skal vælge de magre mejeriprodukter, du skal vælge det magre kød, og du skal begrænse det mættede fedt. Det mættede fedt, det er det, der er fast ved stuetemperatur. Det er ret enkelt. Det handler dybest set om at lave den her bevægelse i stedet for den her bevægelse. Det handler om at tage minimælken i stedet for sødmælken, og det handler om at tage skyren i stedet for creme fraisen. Det er lige til. Det er bare at gøre det. For meget salt og sukker er skidt for os. Det handler meget om vaner. Det handler om, at vi har dovne smagsløg, så vender sig til, hvad vi byder dem. Hvis vi har vendt os til 5 sukkerknaller i kaffen, så smager alt andet dårligt. På samme måde med salt. Prøv at smage på din mad i gryden og på tallerkenen, før du salter. Det er lidt som en volumenknap, som du kan justere op og ned på. Da jeg var barn, der var sodavand noget, man drak til fødselsdage og til fester. Og med far for at lyde som en af de gamle sure mænd fra Muppet Show, så synes jeg stadigvæk, det er der, det hører hjemme. Drop colaen og saftevandet og drik iskoldt vand til din mad. Lev lidt sundere. Følg kostrådene.